Jeg vil i denne instruktion vise jer, hvordan I sætter billeder ind på jeres notebook-sider inde i dokumentet. Jeg har åbnet et nyt notebook. Jeg går lige ind og vælger en anden baggrund. Et tema, jeg har oprettet under mit indhold. Baggrunde og temaer, der har jeg lavet et referat. Det vælger jeg, så indsætte på alle de sider, jeg måtte lave her i notebooken. Så nu har jeg en farve, som er lidt mørk, og jeg har en skriftstype, der er lys. Hvis jeg nu skulle indsætte et billede på notebook-siden, så går jeg ind i menuen Indsæt, går ned i billedfil, og så åbner jeg automatisk op i mit billedarkiv, og der kunne jeg så finde nogle billeder. Lad os nu sige, at jeg havde et forløb om Halfdan Rasmussen. Så lukker jeg op til billeder, jeg har fundet og gemt, og dem kan jeg så ved simpelthen at dobbeltklikke på billedet inde i min mappe. Så kommer det direkte ud i min notebook. Jeg har markeret pilen hernede, det betyder, at jeg kan flytte tingene. Jeg kan altså flytte mit billede derhen på siden, hvor jeg gerne vil have det. Jeg har mulighed for at rotere billedet, hvis jeg synes, det er det. Og jeg har mulighed for at klikke i pilen her og kopiere flere udgaver. Kopier. Højre klikker, sæt ind. Der kan jeg så have en række de her billeder, hvis jeg synes, at de er vigtige. Jeg vil også kunne låse billedet, altså sådan jeg ikke kan flytte det. Så har jeg ikke mulighed for at rykke på det billede, men det har jeg på de andre. Jeg kan også lægge billederne bag hinanden. Jeg kan så gå ind og højreklikke og køre ned på rækkefølge, og så kan man sige, nu har jeg lagt dem bag hinanden sådan her. Hvis jeg nu gerne vil have det første og det sidste billede til at være forrest, så kunne jeg markere det bagerste billede, højreklikke på det, rækkefølge, og så kan jeg sige placere forrest. Det vil sige, at så får jeg det flyttet foran i midten. Sådan kan jeg altså indsætte billeder, som jeg har i mit billedarkiv. Nu kunne jeg også tage et billede af Halfdan Rasmussen. Jeg vil sige, at det var et forløb om Halfdan Rasmussen. Det kunne være, at det var med mit forfatterskab. Halfdan Rasmussen står jeg lige, så står jeg forfatterskab. Det skriver jeg lidt større, det skulle sådan være en overskrift. Og så kan jeg så ved at trykke på pilen her, der er mulighed for at flytte rundt på mine objekter, forfatterskab, Halfdan Rasmussen, et billede og nogle, det er nogle frimærker, der er lavet, hvor, ja, det er svært at se, det skal man så være opmærksom på med billeder, hvordan opløsningen er. Man kan sige, det er låst det der, man kan jo gøre billederne større og mindre, men det hjælper ikke meget at gøre dem større her, fordi opløsningen ikke rigtig gør, at det forbliver skarpt. Der står på frimærket, jeg skriver sjove digte, jeg skriver også triste, de første læser andre folk, selv læser jeg de sidste. Men man har altså mulighed for at også ændre størrelsen på billederne, når man har sat det ud. Det skulle være fint, hvis man kunne læse teksten. Et eksempel på, hvordan man kan indsætte tekster i notebooken, som man har i sin mappe. Det er altså første led. Nu kunne jeg lige vise jer også, hvordan man kunne finde billeder på nettet og sætte dem i. Der er altså min første side her med Halfdan Rasmussen. Nu har jeg indsat en tom side, den ligger her. Og så kan jeg gå på nettet. Jeg kan gå ind i billeder, og lad os sige, at jeg har en bog om Alfons Åberg, som eleverne skal arbejde med.
så vil jeg kunne gå herind og finde billeder af Alfons Åberg. Hvad skal vi tage? Vi tager det her. Det kopierer jeg. Jeg højreklikker på billedet. Kommer der de her muligheder op. Trykker på kopier. Så går jeg tilbage. Hernede ligger mit notebook. Så højreklikker jeg igen og siger sæt ind. Og så har jeg Alfons Åberg, der danser rundt her. Så det her Alfons Åberg. Den skøde dreng. Flytter på pilen. Der er mulighed for at flytte rundt på min tekst. Jeg synes, den skal være lidt større. Højreklikker på den 2 gange. Eller dobbeltklikker på den. Og forstør. Så skal den skulle være tyk. Nu har jeg et billede her, som med Alfons Åberg, der tydeligt har sådan en firkantet ramme omkring sig. Hvis jeg nu klikker på billedet, og klikker på pilen heroppe, så kan jeg gå ind i den funktion, der hedder Indstil billedgennemsigtighed. Hvis jeg klikker på den, så får jeg mulighed for at redigere lidt billedet, og jeg får mulighed for at fjerne den her hvide ramme rundt om Alfons, og gøre det her område gennemsigtigt. Det gør jeg herinde. Der står nemlig her, klik på området i billedet for at gøre den gennemsigtig. Jeg får altså at klikke, det gik hurtigt, rundt om Alfons, hvis der nu var nogle områder, man fortrød. Klikker jeg rundt om Alfons, og så klikker jeg OK, og så vil vi se, at den hvide ramme, der var rundt om Alfons, er forsvundet. Jeg går lige ind igen, kigger på Alfons Åberg, ser lige om vi skulle have et Alfons Åbergs far også. Han er der måske ikke solo nu. Det er det godt faren, der stod der i det blå. Alfons far, han er ikke så populær som Alfons selv kunne se. Jo, der var han så med pilen. Her. Skal vi gå ned. Højre klikker på det. Kom ind i et eller andet vildt her. Nu er faren, det er fordi det er her. Og så får vi gå ind her og siger sæt ind. Så har vi jo fået ham der gutten med, ham gider vi ikke have. Ham må vi kunne fjerne. Jeg fjerner jo helt sådan her. Der er lidt omstændigt. Jeg slet ikke kan fjerne, jeg må være en nemmere måde end det her. Og derfor kan vi også han er næsten væk nu. Med lidt god vilje. Nej, han er ikke god. Og ham vil vi altså ikke have. Det er altså svært at finde Alfons Åbergs far. Han er ikke så fantastisk en selv pige. Der er andet godt billede af Alfons, så vi kan prøve at tage det papir. Sætter vi det ind. Her. Og igen, vi kan klikke på pil. Billedgennemsigtighed, så kan vi fjerne baggrunden her. Og her kan man gå ind og også fjerne de 2 små områder her ved Alfons ved stolen, sådan at baggrunden går igennem. Også der. Her har vi altså Alfons Åberg, der er lidt betydelig og en slange. Så I kan altså gå ind og indsætte billeder. I har gemt i jeres billedmappe på computeren, I kan hente billeder på nettet, og I kan fjerne rammen rundt om billederne. I kan gøre dem større, mindre, flytte rundt, spejle dem.
og så videre.